Succes, det er noget, du tager. Succes, det er noget, du får, når du tror på det, du drømmer om. Og du virkelig inderst inden tror på, at du kan få det, du ønsker dig. Og det kan du, når du agerer ud fra dit højeste potentiale. Jeg er virksomhedsejer, Jeanette Elisabeth Ringgaard, og har en virksomhed, der hjælper mange mennesker hver evig eneste dag med at få deres potentiale ud, så de kan få det, de drømmer om. Og derfor vil jeg fortælle dig lidt om, hvordan det er, du får den succes, som du drømmer om. Hvis du sidder med en drøm om at være selvstændig, så sørg for at forventningsafstemme. Det er ikke bare at knipse med fingrene, og så kan du hæve den 1 million efter den anden. Det kræver dit engagement, det kræver din flid, det kræver din tid. Det kræver, at du brænder for det, du ønsker at opbygge. Så forventningsafstem, det er sindssygt vigtigt. Og så er du også klar til den usikkerhed, der følger med. Og så er du klar til at give den en ekstra skalle. Du skal ikke ud og opfinde den dybe tallerken, som mange helt forkvablede sidder og tror, de skal. Nej, du behøver ikke at skal ud og opfinde noget, der ikke findes. Det er slet ikke sandt, og det er en kæmpe bremse at tænke sådan. De fleste, de laver noget, man laver i forvejen. Men grunden til, at de tjener penge, det er, at de bare gør det bedre, end dem, der ikke tjener så meget. Jeg har blandt andet en del af mit firma, der sælger online-forløb. Det er der rigtig mange, der gør i forvejen. Jeg sælger mentorforløb. Det er der også rigtig mange, der gør. Jeg sælger uddannelser. Men jeg tjener penge på det, fordi jeg gør tingene på en anden måde. Jeg vægter blandt andet at kende mine kunder. Jeg vægter at støtte dem enkeltvis ud fra deres hver især unikke potentiale. Og ikke som et nummer, der bare lytter til noget, og så skal løse tingene selv. Jeg engagerer mig, jeg yder en sindssygt god service, og jeg markedsfører mig på en anderledes måde, og har en helt anden tilgang til forandring, end mange andre har. Så du skal altså ikke ud og opfinde den dybe tallerken ved at være selvstændig. Nej, du skal bare gøre dine ting rigtig, rigtig godt. Gør det, du brænder for. Og det er ikke nogen raketvidenskab. Du skal bare gøre noget, der giver dine kunder lige præcis det, de har brug for at opnå det, de ønsker. Og det er helt fejlagtigt at tro, at det er ideen, der bare er det mest vigtige her. Det er det ikke. Det er simpelthen udførselen, der er så afgørende. Så hvis du gerne vil være selvstændig, så er det altså ikke nok bare at have en god idé. Ideen, den er fuldstændig ligegyldigt. Det handler meget mere om, hvordan du udfører ideen. Hvis du nu har en rigtig god idé, men ikke får handlet, ikke bruger den tid, som du skal, al den fokus, det kræver, ja, så kan det egentlig være fuldstændig ligegyldigt, hvilken idé du har. Ideen, den er faktisk ikke særlig vigtig. Måske er din idé ikke engang særlig unik, og det er her mange, de bare stopper op, fordi de tænker, jeg skal virkelig bare have den mest fantastiske idé. En idé, som ingen mennesker før har fundet på. Men måske er der faktisk nogen, der har prøvet det her før, men ikke har fået succes med den idé, fordi de ikke har forstået eksekvering. De har ikke kunne udføre de ting, der skulle udføres. De var ikke stædige nok. De blev ikke ved lang tid nok. Men det er det, du gør. Glem nu det her med at have en god idé, der kan blive til noget. Du skal ud og udføre tingene. Du skal ud og gøre tingene. Din idé behøver altså ikke være særlig god. Hvis du sætter dig ned, udfører og planlægger hele tiden de næste 2 år, jamen så kan din idé faktisk godt være middelmådig. Men du kan stadig godt tjene penge på det. Det er altså din tid, det er din idé, det er udførelsen, der afgør, om du kommer til at kunne leve godt af det eller ej. Derudover så vil jeg også lige nævne det her med, når vi virkelig går ud og tager denne her succes, så er det sindssygt vigtigt at have et godt netværk. De fleste, der ønsker at blive selvstændige, de har altså nogle år, hvor man bruger en del tid alene. Så sørg for, at du har nogle gode rammer. Sørg for, at du har et godt netværk, så du føler dig mindre alene.
så du har nogen at tale med. Og et godt netværk kan også give dig nogle gode aftaler. Det sidste, jeg gerne lige vil tale om i denne her lille pep-talk, det er momentum og energi. De fleste, der gerne vil starte noget op, har en rigtig, rigtig god energi. En uge, 2, en måned, måske 2 måneder. Og så stopper de lige lidt op, så begynder de at udskyde, så begynder de at gå lidt i stå, og jeg kan også lige vente, og nu fik jeg det her afslag. Og så lige pludselig, så er der gået 6 måneder, og de fik ikke handlet på det, de gerne ville. Den fælde må du ikke ryge i. Sørg for at planlægge dine dage. Skriv det ned. Gør tingene. Alt det skal køres igennem. Momentum er så vigtigt. Gør de ting, der skal gøres. Også selvom du mærker en træthed og tænker, jeg vil måske hellere ligge mig på sofaen, selvom jeg stadigvæk har 5 ting på min to-do. Gør nu tingene. Og hvis det lige pludselig vælter ind med ordrer og kunder, så kan det altså ikke hjælpe, at du meget hellere vil ligge på din sofa. Så skal du altså få det til at vokse. Og det er altså, mens det går godt, at det kan gå endnu bedre. Når det vokser, så er det altså der, du giver den gas. Så er det altså ikke der, hvor du lige begynder at strække dig og føler dig lidt øm i muskler. Så må du få nogen ind og hjælpe dig. Så se og kom ud og få hævet fat i den succes, som du ønsker. For din drømme til at gå i opfyldelse, det er noget af det, vi mennesker, vi måske i bund og grund længes allermest efter, men er allerdårligst